Til fremstilling af en ensidig reduktion anvendes det originale klimavær-værktøjssæt, der består af specialknive, klimavær-universalvinkel og klimavær-kniven. Derudover anvendes original tilbehør som klimavær-lim, hæfteklammer og aluminiumstape. Reduktionen laves af to paneler, et U-stykke og et låg. Først laves U-stykket. Denne del består af i alt tre sider. Kanalens indvendige mål afsættes med klimavær universalvinklen, og der skæres tre snit langs universalvinklen med det røde værktøj. Den resterende del af panelet skæres fra, og det overskydende materiale fra snittene fjernes. Den ønskede reduktion af kanalen tegnes op på den indvendige side af panelet. Husk at tage hensyn til retningen af luftstrømmen i kanalen. Snittene skæres med det hvide værktøj. Panelet skæres ens i begge sider. Så lukkes kanalen med det forberedte låg. Låget fastholdes til U-stykket med hæfteklammer og tætnes med klimavær aluminiumstape. Låget er fremstillet af et panelstykke skåret med det blå værktøj, som giver falsoverlappet på begge sider. Alle udvendige samlinger tætnes med aluminiumstape og glattes med spartlen for at gøre samlingen helt tæt.